Wellness Nordic Gyngestolen er en elektrisk gyngestol med indbygget afslapningsmusik. Blide, gyngende bevægelser og rolig musik har markant virkning på evnen til at slappe af og slippe spændinger. Studier af og erfaringer med gyngestolsterapi viser resultater, som reducerer uro, angst og depression. Vi købte stolen med en bestemt borger i tankerne. Han var urolig og kastede sig ud af sin kørestol og af sin seng. Og da han begyndte at bruge stolen, så gav det ham meget ro. Det afslappede ham i hverdagen. Det gav ro på personalet, pårørende og selvfølgelig på ham. Stolen har positiv effekt på den vestibulære sans og som sanseintegrationsredskab. Gyngestolen kan bruges af børn, unge og ældre til alle former for mental funktionsnedsættelse eller som almindelig wellness og afslapning. De gyngende bevægelser og den indbyggede afslapningsmusik af MusiCure af Niels Eje har markant virkning. Det er dejligt at se, hvordan at Vagn har nyt at sidde i gyngestolen også i dag. Han er meget glad for den, og den stresser ham af. Gyngestolen det er en alternativ måde til at få vores beboere til at slappe af. Vi er rigtig glade for den, og vi bruger den meget i hverdagen. Vi kan se effekten af den på, at vi undgår at bruge så meget beroligende medicin. Gyngestolen fås i sort eller hvid. Der kan monteres armlæn og forhøjer med 4 låsbare hjul. Der fås overtræk i sort, hvid eller rødt slidstærkt materiale til armlæn og som inkontinensovertræk. Armlæn giver en tryg hulefornemmelse, og fiberdynen og U-puden giver en ekstra følelse af varme, ro og tryghed. Stolen betjenes med fjernbetjeningen. Der er 3 programmer: Relax, Refresh og Comfort, afhængig af brugerens behov og mentale styrke. Kan du godt med armene? Hvor længe mere? Ja. Er det behageligt at ligge der? Ja, det kan godt. Og falde til ro.